You can dance every dance with the guy that gives you the eye. Let him hold you tight. Hej Martin! Vi sidder slet ikke og er asocialt på vores smart telefon. Ja, jeg gør. Det var sådan en del. Hvad må jeg ikke stille? Det var fint. Nej, så er det det. Se, nu falder vand. Ja. Gruppekraft. Det er ikke smidt af på. Jeg har prøvet at check-in her. Nej, det vil jeg ikke okay. Jeg har prøvet at check-in, så det er ved poolen. Ja, jeg ødelægger det, jeg ved det godt. Det der folk kommer tilbage. Det kan man ikke se. Ej, hvor vi hygger, hva'? Der mangler en takt, mor. Hygger vi? Ja! Yeah. Vi ser danseshow. Film danserne. I er rigtig seje, hvis I slutter af med at hoppe i poolen. Det gør vi ikke. Det ved man ikke. Kom der, Sten. Tegn på hånden. Det var også Så det er ikke lige her, der er stadig lidt andet. Han er også Præcis. Men det er så 3200 for en toværelses inklusiv alt. Ja. Kommer også. Så det er super billigt. Og som det ser ud nu, så er det min mulighed, når jeg ikke har mulighed for det. Så Men også der er en virkelig stor pres på lejeboligmarkedet. Har hun gået ind længe? Folk får ikke lov til at tage ud på lejlighed. Ej, hvor selv godt. Og nu kan vi strammer endnu mere op for næste måned. Men er du interesseret i at købe? Det er en anden dans, så det ikke også har, ikke? ja, så skulle det være en ordentlig lejlighed, hvor jeg ville kunne være eventuelt også med et barn. Eller nej, det er Jeg nok skal sige, at på et tidspunkt, så skal I jo flytte sammen, hvis I så skal have noget barn og sådan noget, ikke? Altså, så Nu kommer noget af det der skal I købe en for lille lejlighed, som der ikke har nogen Jeg var fremtid. kraftigt med programmet og sådan noget. Det var helt... Det bliver pres på dig, skal jeg ikke mærke det. Jeg savner vores lejlighed. Gør det det? Nej, altså jeg kunne ikke tænke dig at bo der med børn, men ellers, jeg synes faktisk, det var en rigtig dejlig. Vi sad for nogle dage og så film med børn. Den sidste, I boede i dag? Ja, vi sad og så nogle film med børnene faktisk, hvor de leger derinde, og bare ikke pakke sammen og sådan noget. Det var jo drivhus ude og græsning og... Ja, jeg vil heller ikke bytte om. Jeg vil ikke ønske at bo derinde med børnene, fordi jeg synes, vi har et meget bedre liv i haven og et meget mere frihed og legeprogram, og det er meget mindre om skole og sådan noget. Men livet, da vi var små, og man boede der, og livet før man fik børn. Men det var selv. Hvor er det henne? Jeg lagde det i gang med noget. Også det lille, det skal jeg. Der er gang i den. Ja, men vi har jo ikke både i vores mad og så. Hvordan ved man, hvornår man gør hvad? Det styrer man ikke. Hvordan ved Sille, at det nu de gør? Eller færdigt, at det nu det er, man skal? Det er fordi, at hun hele tiden mærker stil. Altså her for eksempel, ikke? Når vi har hinanden her. Almindelig bagtræn. Ja, men nu vil jeg sige, at Damen har fattet manden her, og manden har damen her. Så hvis han går tilbage, så presser han. Ja, så betyder det, den her vej. Så gør vi den her vej. Og hvis han går Nå, så laver man bare det samme. så har han skålet den dame frem. Hvordan ved han, at det er færdigt? Nu skulle de gøre det der bagud, for de gør sådan en bil.
Så vi var ude og vælge alle de andre mennesker, og så det var sådan en rigtig tavle, det hvor man bare blev fysisk til at komme over til vejen, nu der var jo en sådan en men jeg var lige sådan rigtig sådan Samme en. Nu er jeg Ja. Nå, så fortsætter man bare. Men så skifter man over til det her, så? Ja. You can dance, every dance with the guy that gives you the eye, let him hold you tight. You can smile, every smile for the man who held your hand beneath the pale moonlight. But don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Ooh. Oh, I know that the music's fine, like sparkling wine. Go and have your fun. Oh, I know. Laugh and